pitstop er en nem og uforpligtende og billig måde at komme ind og få et fagligt indspark. Pitstop er en mulighed for at komme ind hos CFL og få en specialist inden for HR eller organisation eller ledelse til at komme med et fagligt indspark, samtidig med, at man har mulighed for at tage sin egen virkelighed med sig og få sparring omkring de opgaver, man står i aktuelt. Som deltager på Pitstop, der har man adgang til en møderække om et enten inden for et fagligt felt eller inden for et emne, for eksempel vækst. Hvis du vil vide mere om Pitstop her hos CFL, så gå ind på cfl.dk/pitstop og læs mere. Der er en beskrivelse af alle tre typer pitstop, og der er også mulighed for at tilmelde sig.